kan vi nyde en forestilling. Så tror jeg, vi begynder. Hej Tjern, hej drenge. Godt nytår. Ja, mine kære brødre. Det er blevet vidunderligt Wildcat nytår. For på fredag spiller vi en afgørende kamp i slutrunden, hvor du, hr. Troy Bolton, leder os med det uendelige univers. Halleluja! Nej, det kommer. Manden er for lækker. Hey, se, isprinsessen er lidt tilbage fra Nordbo. Ej, jamen, Ashbæk, hvordan var det? Hey Troy, er du klar til den store kamp? Hej Troy. Hej Sophie. Betragt dyrene forkyndte New York. Ren stammentalitet. De forkyndte mit ankomstside. Lad de være taler. Hvad kan du tåre med fjernsjapæk? Din negle eller dit skæld? Som en af skalægger. La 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 la. Og det er en syngende lusing. Gabriella Montes, hej, ja, vi må blive flyttet igen. Det kan være så dødssygt at flytte. Har du i mindst lavet noget sjovt i din juleferie? Du ved, min mor tog mig med på skiferie, men jeg brugte altid på at læse. Glemrende en ny bogord. Med alle de søde fyre på pisterne. Hvorfor tror du, Prater laver deres fantastiske skikollektioner? Loser. Men jeg mødte faktisk en fyr. Jamen dog. Fortæl, lad os høre det hele. Det var den fedeste tur. Pisserne var perfekte, og jeg mødte den lækreste lille snehar. I vil aldrig gætte, hvordan jeg mødte ham. Hvor mødte du hende? Mens de stod på snowboard. På snowboard. I en sang, og han var altså ret god. Men hun var så højt og sne blev til slåsejs. Det var sikkert sne, der blev blød. En sang. Ja, de lavede en konkurrence for unge. Det var faktisk ret romantisk. Lad mig høre jer sige karaoke! Karaoke! Jeg hedder Troy. Jeg kan ikke synge. Gabriella, det kan jeg heller ikke. De kigger alle sammen på os. Jeg gør det, hvis du gør det. Okay. Living in my own world, didn't understand that anything can happen when you take a chance. I never believed it, but I couldn't see. I never opened my heart to all the possibilities. Oh, I know that something has changed. You're so this way, and I guess I just to be the start of something new.
Plus, for nu er tiden kommet. 10, 9. Nej, jeg bliver nødt til at gå. Jeg lover min mund. Det er en nyhedsting. Skynd dig, skriv dit nummer. Jeg skriver med dit i. Det var virkelig ret om mod dig. I lige måde. 4, 3, 2, 1. Du har overdrevet fedt. Det var som en drøm. Men de er nødt til at fortsætte at ringe til hende og invitere hende ud på en date. Jo, Wildcats. Få ørerne ud til det splinter nyårs allerførste morgenmeddelelse. Her er Jack Scott, Eastheids egen fløjtestemme. Direkte til jeres klasseværelse med de seneste nyheder om, hvad der kommer til at ske på skolen i den kommende uge. Den akademiske tekamp er på fredag, spørger Taylor. McKessie, hvis I vil vide mere om det volapyk. I fritiden mødes AB-klubben i lokale 213 og bytter sig halvvejs med videnskabsklubben i lokale 312 i næste 2,5 lektion, så tilbage igen, og i anden halvdel af vintersæsonen vil de bytte hver anden gang på denne måde. Faldskærmsklubben vil mødes på taget, og førstehjælpsklubben vil vente på dem nede på parkeringspladsen. Det var alt for nu, folkens. What light through yonder window breaks? It is the east, and Juliet is the sun. Arise, fair sun, and kill the envious moon, whose light is already sick and pale, that thou remain art more fair than she. Tak. Ja, endnu en gang glemte herre Scott at annoncere vores årlige audition til vintermusicalen, skrevet og komponeret af vores egen Kelsey Nielsen. Kelsey, rejs dig op og tag imod dit fald. Det er en udsøgt neofeministisk bearbejdelse af Shakespeares klassiske tragedie, Julie og Romeo. Med Med 3. Med 3 stemnumre. Mærk jer 3 stemnumre. Kelsey har på genial vis udskiftet den tragiske slut med en lykkelig udgang, i det de to ældste begge overlever og flytter til Albuquerque. Stykket er proppet med forældre, der blander sig, og teenager, der hengiver sig til forfulgt kærlighed. Hvis I unge kan relatere til det stykke, vil jeg lave mit ansvar. Der vil være solo-auditions til kor- og birollerne, og par-auditions til de 2 hovedroller. Her den form. Det er et undervisningslokale, ikke en fodboldbane. Gem din frikative dobbeltlæbelyd til nogen, der deler din primitive æstetik. Dramaklubben lider, i lighed med tidligere år, under en fatal mangel på mandlige medlemmer. Så kom endelig til vores audition. Jeg tilbyder jer en chance for at sprede jeres vinger og dristigt afsøge nye horisonter. Jeg tilbyder jer teatersminkens tidsløse charme og følgespottens dragende magi. Okay, jeg tilbyder jer ekstra studiepoint. Den frygtede mobilsymfoni haver igen denne lærdomsmelodi, Sharpay og Ryan. Jeres mobiler, tak. Og så ses vi eftersiden. Vi har en nul-tolerance-politik for mobiltelefoner i undervisningstid, så vi vil lære hinanden bedre at kende til eftersiden. En mobil, tak. Og velkommen til Easthide, frygtelig. Herr Bolton, jeg kan se, at din mobil også er indblandet. Glimrende, så ses vi også til eftersidning. Vi går altså virkelig ikke med Stavs. Deres højhed. Ser du, vi har bare skal træne. Her den får 30 minutter til dig også. Tæl selv. Det bliver nok lidt svært for chat, eftersom man ikke kan tælle så meget. Taylor McKessie, 35 minutter. Jeg har aldrig fået en eftersidning i hele mit liv. Ja, nyt år, nye tider. Så er det klokken. I bruger jeres mobiler efter eftersidning. Ha' en dejlig dag. Giv agt til rengøringspersonale. En mavesyg førsteårselev har lige delt sine pandekager ud over gangen på 3. sal. Vi snakker seriøse glander her, folkens, så pas på ikke træ. Der kommer lige en seddel over. Den er sådan her. Husk at melde jer til skolens musical. Julie og Romeo, skrevet af den herrelækre kommunistbabe Kelsey Nielsen. Her er Jack Scott, over and out.
alle mine venner om snowboarding, men jeg fortalte dem ikke om sangteksten. Og den vil være svær for mig at sluge. Det er cool nok, men ligesom ikke min ting. Det var som om, jeg var en anden fyr der. Rimelig vildt, hva'? Musik, ja. Hey, jeg prøvede at ringe til dig. En masse gange faktisk. Jo, du ved. Altså, Du turde ikke? nej, ikke rigtigt. Fint nok. Hey, nu har du mødt din runde af, så sikkert helt lidt efter vel. Nej, jeg melder mig ikke til noget lige foreløb. Men hvis du melder dig, vil jeg overveje at komme og se det. Det er fuldstændig. Jeg troede ikke året muligt fandt, de du har fået, Troy. Så der viste vores nye klassekammerater rundt. Troy er en skattyst, ikke? Og han er stjerne på basketballholdet. Ligesom jeg er stjerne på dramaholdet. Vi passer perfekt sammen. Skal vi spise frokost sammen, Troy? Se, til musical. Vil du også skrive på? Jeg er sikker på, at vi kan finde en rolle til dig. Den grimme gamle barnepige er vildt sjov. Nej, jeg kiggede bare på opslagstavlen. Der er gang en masse ting, jeg vil skole. Wow, pæn håndskrift. Jeg solgte dig fedt, Troy. Hvad er der rundt over dernede? Basket, snowboarding, mere basket. Jeg vil sige træning, du ved. Du er så målrettet. Ligesom mig. Jeg håber, du kommer og ser mig i musicalen. Måske er det mit hår. Hey Wildcats, så er det blevet tid til at lytte til et par opfordringer, og den her kommer fra en viceinspektør Vinnie Chicago til personen, der har lukket luften med en stik. Der kommer lige en ekstra en over. Ja, og den lyder sådan her. Troy Bolton, se så at få din ned til basketballtræning, og det er lige nu, ellers får du en uges stuerrest. Vi høres ved, folkens. I skal huske, at kæden ikke er stærkere end den svageste led. Så det er en for alle. Og alle for en. Nå, det kan de godt. Okay, drenge. Giv mig 10 minutters udstrækning, og så giver den gas, ikke? Jo. Undskyld, jeg kom for sent, træner. Hey, den der musical. Har du kendt Darby giver 6 studiepoint for at være med? Tror du, LeBron James eller Shaquille O'Neal gik til audition for deres skolemusical? Nej, men du ved. De ekstra point er gode, hvis man skal på college og det der. Ved du, hvad der lyder godt? En stor, fedt basketballstipendium. Du har kaptajn, Bolton. Skal jeg sjæle en game? Nej, det er faktisk dreng. Okay, drenge, vi var shufflespil.
get my head in the game. You gotta get your head in the game. I gotta get my head in the game. You gotta get your head in the game. I gotta get my head in the game. You gotta get your head in the game. I har 2 minutter til at løse denne ligning om forholdet mellem energi og hovedkvandetallet. Værsgo og gå i gang. Nå, det ser ud som om, du kender Troy Bolton. Nej, ikke rigtigt. Jeg spurgte ham bare mig. Troy plejer sikkert at hænge ud med de nye elever. Hvorfor ikke? Han er ikke andet end basketball i hovedet, døgnet rundt. Og sådan en bølle, han mobber altid de mindre børn. Det lyder godt. Og så hader han matematik. Og kemi. Nævn ikke ordet kemi. Jeg tror ikke, han har åbnet en bog siden Søren og Mette. Typisk sportsgiver, ikke? Og så en kødspiser med et fordøjelsesproblem. Du ved, hvad jeg snakker om. Spørg de andre. Miss Tanny? Ja, Gabriella. Undskyld, det er bare... Jeg mener, skal det ikke være 10 minus 18? 10 minus 18? Det kan ikke passe. Tja, frøken Montes, jeg tog fejl. Jeg er meget imponeret. Velkommen ombord. Hvis du, Troy, har været et år i ungdomsfængsel, det var noget med nogle katte og en græslåmaskine. Forsvind. Din magt virker ikke her. Whatever. Jeg er imponeret over politiet. Ej, helt ærligt, det var bare en ligning. Psst, Ryan, det er mig. Jeg tror, vi starter med en mobil. Hvad? Vi har da altid ekstra på os, nu vores agent skulle ringe. Nå. Ved du hvad? Vores akademiske tikampshold skal deltage i en stor regional konkurrence om fredag. Vi har aldrig nogensinde prøvet at vinde, men med dig på holdet har vi måske en chance. Tak, men jeg tror, jeg melder pas indtil videre. Jeg vil gerne lige lære skolen at kende os først. Nå, okay. Men lov mig, at du tænker over det. Det lover jeg. Troy kiggede på vores auditionliste. Igen. Han hang ud med hende Montesgåsen i morges, og de kiggede begge to på listen. Der er noget freaky ved hende. Googlede du den, som jeg bad om? Ja, men man skulle tro, hun havde en ekstra hjerne eller sådan noget. Men hvorfor skulle hun være interesseret i vores musical? Hun er interesseret i Troy, din nød. Tag heller ikke papirerne i talerskab med det samme, okay? No problemo, boss. Men hvorfor er det lige, skal gøre det? Det skader jo ikke at sørge for, at Gabriella bliver budt velkommen til de skoleaktiviteter, der passer bedst til hende. Du ved, dem der holder en langt væk fra Troy Bolton. Nå, Markats. Så er det blevet tid til at kysse den dag farvel. Og få mig selv smidt over til eftersidning. Så alle de andre forbryder mig selv og se at få røven med jer og komme over i teatersalen lige med det samme. Eller smag Darvids, den nådesløses, frygtelige vrede. Her er det Jack Scott, der takker af for i dag. Ja, mit tapre lille eftersidningsmenageri. Vi skuespillere bruger ofte dyr til at hjælpe os med de roller, vi skal spille. Vær en bjørn, vær en strus, vær en abe. Kom, prøv frem. Nej, vent. Ryan, har du lyst til at være en strus? Selvfølgelig. Ryan, Det er okay, strus er cool nok. for Sharpay måske. Men hvad med dig? Svaret er ja. Hvad? Jeg er så glad for, at du skiftede mening i forhold til den akademiske tikkamp. Med sådan nogle her udtalelser kan vi jo ikke undgå at vinde. Hvor kommer det fra? Har du ikke lagt dem i mit skab? Overhovedet ikke. Men vi vil altså rigtig gerne have dig med på holdet. Vi mødes næsten hver dag efter skolen. Jeg ved ikke rigtigt. Jeg skal indhente jeres passer her, før jeg begynder at melde mig til skoleklubben. Og det er da den mest perfekte måde at få det styr på. Og hænge ud sammen med skolens klogeste hoveder. Sikkert være tilfortaler. Jeg har aldrig nogensinde prøvet at vinde den akademiske tikkamp før, men du vil kunne gøre hele forskellen. Jeg kan måske godt prøve. Okay. Men noget for noget. Hvad ved du om Troy Bolton? Troy? Jeg vil ikke kalde mig ekspert på den specifikke artsvariant. Det kan nok bedre forklare på cheerleadersprog. Noget ret med, oh my god, den Troy Bolton i klassen er jeg lækker ligesom. Jeg tror ikke helt, jeg vil herske cheerleader-dialekten. Og det er derfor, vi lever i et parallelt univers i forhold til Troy Bolton og hans basketdreng. Har du prøvet at ham at kende? Han har selvfølgelig ikke, jeg har. Ikke mærke til, hvordan vi spiser frokost her til.
det kommer en lille kjole med i den der musical. En basketfyr, ikke en musical-sanger person. Hold da op, jeg snakker da ikke om mig. Godt, du kan ikke forvente, at resten af holdet er fokuseret på kampen, mens du render rundt i et eller andet sted og træller i trikot. Ikke til nogen trikot. Ikke nu, men bare vent. Det var strålende alle sammen. James, jeg vidste ikke, at regner kunne rumme en sådan dybde, en sådan smerte. Nu skal vi... Dabbes, hvor er mit hold henne? Hvad laver de her? Ja, til eftersidning. Jeg afvikler eftersidningerne på min måde. Du gør det utvivlsomt. Eleverne har brug for at stifte bekendtskab med kunsten. Og alle vidner må tage sin brug. Kan vi to blive taget sammen? Og jeg to, gymnastiksalen lige nu. Eftersidning er forbi for i dag. I har gjort det strålende alle sammen. Det var en ære og et privilegium at se jer tage chance, risikere noget, kaste jer ud i det. Jeg forventer at se nogle af jer til auditions i morgen. Vær søde og kom til tid. Så afsted med jer. I kan tage jeres mobiltelefoner på vejen. Kadertøj med 2 stjernespillere. Det kan ikke nytte noget, at de render rundt her og spiller idioter, når de skulle have været til træning. De spillede aldeles ikke idioter. De spillede skuespil. Hvis Chap og Troy havde været interesseret i teater i stedet for sport, havde du så kravet særbehandling? Jeg tror, at nemt. Dabbes, vi har kun fået dag tilbage i Norges første kamp. Og vi er midt i auditions til vores vintermusical. Denne skole handler ikke kun om unge drenge i løse shorts, der kylder med håndbolde og laver scoringer. Det er basketbolden. West High Nights har slået os ud af syndromen 3 år i træk. Ja, på trods af denne nedslående resultatstatistik, finder skolebestyrelsen det stadig rimeligt at tildele de sportslige aktiviteter 10 gange så mange penge, som de kunstneriske får. Om vi vinder eller taber, er ikke afgørende. Jeg prøver de her drenge om at have et mål. Noget, de kan bruge senere i livet. Hvilket er præcis det samme, som jeg prøver at bibringe dem. Hvordan? Ved at få dem til at skrige som vanvittige. Bare. Skøre kugle. Hey Wildcats, velkommen tilbage i vores nye skolenatur. Auditions til Julie og Romeo starter præcis kl. 15. Så sandelig siger jeg, at I hedder skuespilshommies. Det er blevet tid til at oplade jeres rystende røst. Over and up in 5, 4, 3, 2, 1. Klokken er nu præcis 5, og auditions kan starte. James er den første. James, er du klar? Jeg vil starte. Værsgo. Tak. Sikke en forbedring siden sidste år. Næste. Tak, Susan. Hvilken indlevelse, hvilke følelser. Næste. Hvilket interessant valg af tempo og lydstyrke. Næste. Jeg blev ondt på din mor næsten lige så meget som din tøjstil. Du må simpelthen designe vores kostymer. Næste. Tak. Det var utroligt foruroligende. Gå til psykolog. Jeg tror, at det er på tide, at vi ser, hvorfor vi er sammen i denne teatersal. Chapet og Ryan viser os, hvad I kan. Hvilke toner? Nej tak. Vi har fået vores faste pianist til at lave et arrangement til os.
Tab ikke modet. Dramaklubben har ikke kun brug for skuespillere, men også fans. Husk at købe billetter. Okay. Jeg tænker bare på, at hvis I får rollerne, og I skal bruge min sang, så har jeg tænkt, at det skulle gå meget langt. Hvis vi får rollerne. Kenzie sidde. Jeg har været med i 17 af skolens musicals, og lad os se, hvor mange gange har du skrevet? Den her er den første. Så konklusionen må være? Jeg skal skrive flere soloer til dig. Nej, det betyder, at du ikke skal komme med nogen anvisninger, forslag eller kommentarer. Og du skal være glad for, at Brian og jeg er her til at løfte din musik op for anonymitetens rækker. Stå! Ja, fru. Jeg mener, Chopin. Hyggeligt at snakke med dig. Fede briller i øvrigt. Hey, smelte du dig alligevel? Nej. Jeg kommer op for at give dig moralsk opbakning. Du melder dig til, ikke? Nej. Dine venner ved ikke, hvad han gør det. Nej, ikke det. Du er da ikke bange, er du? Hey, jeg venter på opmærksomhed. Men du er bare. Eller en kylling. Jeg er ikke en kylling. Jo, du er. Nej, ej. Så går vi på vis. Godt så. Vi startes. Undskyld, men jeg vil gerne tage audition. Ja, desværre. Men punktlighed er en dyd i teaterverdenen, og jeg er bange for, at de individuelle auditions for længst er overstået. Men ja. Og da der ikke er nogen til at synge med dig til hovedrollerne, så... Jeg vil godt synge med en. Troy Bolton. Hvor er din sportstrup, eller hvad er det, hun hedder henne? Hold. Men jeg er alene. Eller, det vil sige, jeg er på at synge med hende. Ja, men som jeg også fik fortalt i Lukkedage, så er prøven overstået for i dag. Punktlighed er en dyd, her Bolton. Så desværre.